Tror I, at det her kan knække Ingvar Kamprad? Ingvar og Ingvar, nu tror vi, vi forstår. Vi tænker ganske langsomt, du ser, hvor træt det går. Ja, billigste, billigste, det er os, der er de billigste. Billigste, billigste, det er os, der er de billigste. Ja, billig, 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 billigste. Det er os, der er de billigste. Nej! Hey!